I dag skal vi holde pirkedag med Rasmus Vestergaard Johansen. Danmarks bedste skeletonkører. Vi skal spille Sega Mega Drive OL Lillehammer 94-spillet. Øj, så skal der! Nej. Svineborg. Wie sieht es hier unten aus? 50, 51, 51. Den, der taber det hele, han skal have den her på. Ja, tak. Og ude på altanen og råbe hejer Norge. Du gør ikke en skid, du snyder sindssygt meget, mand. Ja! Dernede, der træner Rasmus Vestergaard Johansen op. Han er Danmarks bedste skeleton-man, og han træner for mig. Ja. Så vi skal holde en pirkedag med ham i dag. Hej. Arbejder du hårdt? Prøv at få det. Stille og roligt. Tror vi har prøvet at trække dig den anden vej? Skal I være med, eller? Nej, det skal være med ikke. Rasmus, du vidste jo ikke, at vi kom jo. Nej. Og det er jo fordi, vi har arrangeret noget til dig i dag. Jeg lytter. Fordi det er jo sådan, at når man skal i ilden, så skal man holde sig en rigtig god. Pirkedag. Nødt til at pirke lidt. Du skal ud af boksen lidt. Fuck, jeg har ikke pirket meget i mit liv, men okay, vi pirker i dag. Man kommer ind og tager noget tøj af. Der dufter pizza. Ja. Er det ikke et dejligt sted? Jo. Ja. Ej, prøv at det her. Nå, Rasmus, sæt dig ned. Nå, tak. Er vi på midten her, eller hvad? Pirkedag. Vi har jo fundet ud af, at man skal holde en god pirkedag en gang imellem, hvis Ja. man gerne vil vinde noget metal. Derfor har vi kommet til Lillehammer i Norge, selvfølgelig for at holde en god pirkedag, så du kan komme til OL og fucking vinde nogle medaljer. Og så skal vi game. Og hvad er det, vi skal game? Vi skal slå dig i en egen sportsgren. Okay, Det er Lillehammer 94 i Lillehammer. Ja, hvad lavede du i 94 egentlig? Jamen, det har jo været sådan 8 år før jeg blev født, ikke? Prøv at se her. Skal du vælge her? Der har vi den. Bum. Der kan du godt se det. Det er en lukker. kalk. Hynden, der får sådan... Er det der, den, hvor du du er? kører? Det er... Ja, Er din hjemmebane? Det er banen. Du kender, så du har en kæmpe fordel jo. Det er hjemme, altså. Fedt, mand. Skal man op i svingene, eller skal man blive? Lidt forskelligt. Okay. Og det er jo her, hvor jeg måske lige skal holde lidt tilbage i forhold til, at vi måske Okay. skal Nej, gøre taktik. konkurrence Taktiske her. dispositioner. Ja, helt fair. Ja, er det... Den er... Ej, hvor er det horribelt det her. Det er en dårlig tid. Den er god! Og det var da rigtig godt. Det var det bedste overhovedet. Lejlandens bedste. Ja. Vi kører jo op i hastigheder på sådan noget 88 km/t her på Luge. Hvad kommer du op på, når du er på hjemmebane der i 100? For Lillehammer har jeg reddet 129,6, tror jeg. Okay. Så motorvej. Dansk motorvej. Vi er her eller også? Ja, det er sådan, der er. Bum. Tror du, Okay, og så ligger vi på den, og så skal vi køre lidt op, og så lidt ned der. Okay. Det er Jeg meget god kører- start, det her, Rasmus. Jeg kører bare helt ned. Okay, så det kan godt se, man skal... Nu skal du passe på. Nej, du vælter. Fuck, okay. Du ved jo ikke noget om at pirke, så nu får du den helt store. Jeg har hørt, du spiser masser af slæg. Jeg spiser vidt af Mere. Det er godt, vi giver dig. eller chips. Det her, det er jo måden, man kommer til OL på. Det er ved at spise noget her, tror vi. Kan man lade møgsvin i det her? Altså, kan man lave... Er der bissetricks i skeleton? Kan man ligesom gå hen og lige gøre sådan her på banen, inden de andre skal, eller sprøjte sne på, eller... Ja, altså der er i hvert fald helt sikkert nogle ting, der ikke er så godt set, man kan sige. Der kan jo være sådan noget med sådan helt tydeligt at gå hen og kigge på en slæde. Og det lyder lidt mærkeligt, måske sådan lidt forfængeligt. Men Lige sådan, spark dæk. gå hen og Altså, spark dæk. herskerteknik. Lige præcis. Ja. Og så, altså det er fy skamme, hvis du rører. Altså Okay. så er du, Okay. så bliver du skudt. Er vi ved at være der nu, hvor vi skal prøve at se, hvem der er bedst der? Jeg er der ikke. Jeg går ind til race day med en vis form for nervøsitet. Det skal jeg være helt ærlig at sige. Ja. Vi vedder på, den, der taber det hele, han skal have den her på, Ja, tak. og ude på altanen og råbe hejer Norge. Det er noget rigtig lort. Min klare fornemmelse er, at du er 1000 gange bedre end mig til at performe under pres. Det går jeg. Jeg prøver ikke at tænke på det. Jeg er virkelig fokuseret på den opgave, jeg har foran mig her. Ui! Det var en okay start til gengæld. Det er jo en professionel DR-kommentator, med han er... Nej! Jeg går ud nu. Jeg tager huden på. Nej, vi siger så er det dig, Anders. Ja. Nej, du får da ikke... Anders, du kan slet ikke under pres. Kan du ikke snakke tysk til mig i stedet for, Rasmus? Det tror jeg var rigtig godt. Das sieht richtig gut aus, meine Damen und Herren. Jetzt in der 10. Wie fährt er hier durch? 85 km/h in die 11. Jetzt Hochgeschwindigkeitsbereich 12 auf 13. Meine Damen und Herren, er schießt hier im unteren Bereich. Ja! Er liegt etwas hinten, aber das passt erstmal. Wie sieht es hier unten aus? 50, 51, 51, 10 Sekunden Vorsprung hat er. 14 auf 15. Hier im unteren Bahnteil. Wie sieht das im Ziel aus? Für Hagen aus Dänemark. Was hat er hier im Ziel? Ja! Lejlandens bedste! Danke! Lasse. Okay.
Altså, jeg gør jo ikke noget. Du gør ikke en skid, du snyder sindssygt meget, mand. Det var det læser, han var bare en snydpils. Og så i mål nu. Nej, men det er jo en latterlig dårlig tid, jo. Det er jo pisserpapir. Vinderen tager den. Og det er altså på rent finvalset havgryn. Men hvad er vi ude i? At vi simpelthen skal ydmyge vores OL-håb? Det synes jeg jo er skrækkeligt. Det er godt at komme ned i kældekælderen, inden man skal op og præstere. Det er også fedt, der lige er nogen der. Ja, han skal lige kigge sig om. Hey, jeg når ikke! Fedt. Rasmus, tillykke med at tabe. Tak.